Vi har lavet et forsøg for at bestemme, hvilke af følgende salte er letopløselige og hvilke der er tungopløselige. Formålet ved denne undersøgelse er at give os en idé om, hvilke salte er tungopløselige og hvilke der er letopløselige. Grænsen mellem et letopløseligt salt og et tungopløseligt er, om 2 gram af stoffet kan opløses i 100 ml vand. Dette bruger vi i vores forsøg ved at se på vores blanding, og hvis der er bundfald, kan vi konkludere, at et af de dannede salte er tungopløselige. Når vi har lavet en blanding, som danner bundfald, kigger vi på vores tidligere forsøg med et af de samme salte som reaktionen, for at se om denne også dannede bundfald. Hvis det ene af vores 2 produkter tidligere er skabt uden at danne bundfald, kan vi altså konkludere, at det andet produkt danner det, altså at det er tungopløseligt. I reaktionsskema 1 blandede vi natriumklorid og bariumklorid, og det blev til natriumklorid og bariumklorid. Her kom der ikke bundfald, og der blev ikke dannet et tungopløseligt salt. Derfor ved vi, at hverken natriumklorid eller bariumklorid er et tungopløseligt salt. I reaktionsskema 2 brugte vi natriumhydroxid og bariumklorid, og her blev der dannet bundfald, det vil sige, at der blev dannet et tungopløseligt salt. Når vi ved, at natriumklorid fra skema 1 ikke er et tungopløseligt salt, kan vi konkludere, at det må være bariumhydroxid i skema 2, der er det tungopløselige salt. I forsøget bruger vi følgende salte til at danne alle mulige kombinationer af salte skabt af de grundstoffer. Vi blandede 2 saltopløsninger med hinanden. Derefter tjekkede vi, om det dannede bundfald, og noterede, hvad vi så. Dette fortsatte vi med, til vi havde brugt alle vores saltopløsninger. Et salt er letopløseligt, hvis mere end 100 gram af saltet kan opløses i 1 liter vand. Hvis der kan opløses mindre end 1 gram i 1 liter vand, er det et tungopløseligt salt. Opløseligheden afhænger af, om bindingen mellem 2 enkeltladede ioner eller mellem 2 dobbeltladede ioner. For eksempel er natriumklorid nemmere at opløse end sølvkarbonat. Derudover afhænger det af forskellen i elektronnegativiteten mellem ionerne. Jo større en forskel, desto nemmere at opløse. Tungopløselige salte danner bundfald. I nogle tilfælde kan det være svært at få øje på bundfaldet, og det resulterede i, at vi ikke fandt magnesiumkarbonat og magnesiumhydroxid, som er tungopløselige salte. Vi fandt frem til, hvilke salte der var letopløselige, og hvilke der var tungopløselige. Dette har vi vist ved dette skema, hvor i alle dem med O er letopløselige, og alle med X'er er tungopløselige.